Max Jessens Boligunivers. Ilva og Max Design i Terndrup sponsorer HIK. Jeg er her på Bymarkedsskolen til SFO, og hvordan er det at have sådan en dag her sammen med alle de unge fans? Det er først og fremmest mega fedt. Det er jo altid fedt at give lidt tilbage til de folk, som vi faktisk håber på kommer på stadion, og det er jo både voksne og børn. Og så er det jo altid sjovt at møde børn i den her størrelse, som altid er oppe at køre og gerne vil spille fodbold og vide en masse sjove ting. Så det er dejligt at give lidt ud. Det synes jeg, man altid skal gøre, når man får muligheden for det. Jeg sidder her med August og Augusta på Bymarkedsskolen, og vi har været så heldige, at vi har fået lov til at få besøg. Hvad er det, vi sidder og laver lige nu? Ninjaer. Vi sidder nemlig og laver ninjaer. Hvad laver vi herovre? Jeg laver en prinsesse. En flot prinsesse. Hvordan er det at besøge sådan en masse mennesker i gule trøjer? Har det været hyggeligt? Ja. Hvad siger du, Augusta? Det er sjovt. Er det sjovt? Ja. Hvad er det, vi sidder og laver? Vi tegner. Der er også noget med nogle flag. Har I prøvet at lave flag nu? Ja. Hvad tror I, de skal bruge til de der flag? Til kampen. Nå, så kan man hæppe måske. Sådan, mand. Jamen, vi siger tak herfra, og så tegner vi videre, så vi kan få tegnet færdigt. Der er en masse ninjaer og prinsesser, som vi skal tegne færdigt, og nogle flotte flag, så... Farvel og tak. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hage, de elegante møbler fra Moto, eller det klassiske FDB-design. Udsalg lige nu hos ID-møbler Max Jessen Terndrup.